Et sted nede under vandet. Et sted kaldt Bikinibunden, hvor ingen har råd til noget, og alle bor udenfor. Er der en lille bitte svamp med navn Svampebob, som bor i sit dårlige lille hus. Hello, Mr. Putin. I'm an ordinary man from Denmark. I will fight you to the death, you mother... Gyprator, i dag er den store dag. Fuck dig. Kig på mig. Jeg er fattig. Jeg er parat til at betale min husleje. Jeg er fattig. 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 Gå ud og fuck dig selv. Det er det mest fattigste sted, hvor der ikke engang bliver betalt penge for at arbejde. Hjemmestedet er Burger King Food Lettuce. Nej, Svampebob, hvad fanden vil han nu mig? Jeg skal have et job. Jeg skal have et job. What the fuck? Mr. Krabbe! Svampebob er her! Det sted, hvor der er mest børnearbejde i hele verden. Jeg har ventet her lige siden, at jeg var et barn. Men Så hvornår starter jeg? Ja, du kan sgu da ikke engang stå på dine egne ben, så hvornår Please, jeg er børnearbejder. Du kan selv spørge autist. Nej. Okay, så giver jeg dig en test. Hvis du kan bræmme mig en hydrogenbom, der er stor nok til at springe 200 forskellige dagplejere, 5 skoler, 3 børn og husstandsfolder, de skal heller ikke have noget at vide. Goodie. Det var det hele. Skulle jeg tage den hos din paletkniv. Goodie. Farvel. Hej her, kaptajn. En hydrogensbom, der kan springe 200 børnehaver i luften. Kom her! Sport! Ja, så ser vi heldigvis aldrig ham igen, var? En hydrogenbom. Hvad fanden er det? Det lugter. Der åbner. En smelle. En lugt af. En lugt af. Børn! Små børn! Hvad? Små børn! Tung sahur. Trallallero trallallà. Porco Dio e porco Allah. Kravl! Skridtvart! Kravl! Det her må være en... Nej igen. I always come back. Var der nogen, der bestilte en hydrogenskubom med ekstra ketchup? Jeg bomber jer alle sammen med makrelnælder. I'm in the top through a Burger King. Can I be get up? Bubbles with the earrings. Make it almost so I can get a ring. No, I'm not finished, that's not everything. Can I please get a double waffle with no cheese? Can I please get a double two with a laundry? I got money so I don't care how much they cost me. So just throw this on, make sure I make them so cheap. All the cheese gonna make my booty trip. I'm not so tolerant, I don't slip. If I see a side of cheese, I'm a trip. I'ma sit on your Twitter feed and Google it. So you got my little waffle to it, I didn't forget that. And you got my double waffle, I didn't forget that. What about my iron ring? Hold on, get the slip back. Ricky, they know me now, geez, I don't want that. And I'm giving hungry. Det var den flotteste madlavning, jeg nogensinde har set. Nå, du er med på jobbet. Skrubs ud i køkkenet. Godmorgen. Hvad kunne jeg få for dig? Iron rings, make it almost so I can get a ring. No, I'm not finished, that's not everything. Can I be For fanden er det altid mig?
That was the move that made LeBron cry.